Spørgsmålet dukker jo op der hos mig selv, og jeg møder det også hos andre, ikke også? Hvordan kan det være, når det gælder Gamle Testamente, at det er lige præcis de der 39 bøger, og ikke apokryferne for eksempel, eller dødehavsrullerne, som hører med til det Gamle Testamente? Hvorfor er det lige præcis de bøger? Og når det gælder Nye Testamente, så hører man jo om de her forskellige evangelier, Thomas evangeliet og Judas evangeliet og sådan nogle ting, ikke også? Og hvordan kan det være, at det lige bliver Matthæus, Markus, Lukas og Johannes, der kom med? Og det synes jeg er et spørgsmål, der dukker op, har dukket op hos mig selv, og som jeg har mødt hos andre, så tænkte jeg, at det var måske værd at skrive en bog om det. Og så kan jeg konstatere, at der faktisk ikke er en tilsvarende bog på dansk, som kan læses af almindelige mennesker, om, som prøver at svare på det her spørgsmål. Hvordan kan det være, at Bibelen endte med at komme til at bestå af netop de her 66 forskellige bøger? En myte er jo, at på et eller andet kirkemøde tilbage i 400-tallet, 300-400-tallet, der besluttede kirken så, hvilke skrifter, der skulle være med i Bibelen. Ikke? Og så sad de ved forhandlingsbordet, og hvis du får den, så får jeg den, og sådan noget, og så ender Bibelen med at blive, som den er. Det er en skrøne. Det er historisk set en skrøne. De skrifter, som kom med i det nye testamente, de var anerkendt fra starten af, og de havde en bred anerkendelse, og de var knyttet til, at Jesus havde udvalgt de her apostle til at være vidner om hans liv. Ikke? Troværdige, historisk troværdige vidner. Og derfor var det kun skrifter, som enten de her vidner selv havde skrevet, eller som nogen af deres, i deres team, så at sige, havde skrevet, som kom med i det nye testamente. Og de var anerkendt af langt de fleste kristne. Så var der måske nogen, som ikke, der var et enkelt skrift, de ikke havde set før og sådan noget, ikke også? Fordi det var et lille lejlighedsskrift af Paulus eller apostlen Johannes eller sådan noget, ikke også? Men det er en skrøne at sige, at det var noget, man fandt ud af på sådan et kirkemøde. Det var fuldstændig anerkendt rundt omkring i menighederne fra starten. Bibelen er ikke sådan et evigt ord, der er faldet ned fra himlen, men det er et detalje i en konkret situation. Og det er det, uanset hvad vi støder på i Bibelen, så har det en historisk kontekst. Og for mig har det været noget af en øjenåbner at begynde at prøve at forstå Bibelen i sin historiske kontekst. Så kommer anden runde, nemlig hvad betyder det så for os i dag, 2000 år efter, ikke også? Men jeg tror for dem, som er vokset op med Bibelen, som sådan med modermælken, ikke også? Der er der rigtig meget at hente, måske også noget nødvendigt faktisk, at sige, jamen, hvordan skal vi forstå Bibelen i sin første historiske kontekst? Og så prøve at få overført til vores eget liv og vores egen tid. Ikke? Den er blevet til over en lang periode. Det består af 66 forskellige skrifter, som er stykket sammen i det her bibliotek, som man kan sige, Bibelen er, ikke? Og de ældste går tilbage til måske 1500 før Kristus, og så er det cirka 100 år efter Kristus. Så det er en lang periode, de er blevet til i. Og de er hver især på en måde også kilder, der indgår i at få tegnet billedet af Israels historie, den mellemøstlige historie på den tid. De mest centrale tekster om Jesus, og Jesus er jo Bibelens hovedperson, de er faktisk til at læse livet af landevejen. For eksempel Markus evangeliet eller Lukas evangeliet. Og så kan man jo altid bagefter, hvis man vil sådan gå lidt mere i dybden, så kan man læse lidt mere ind i nogle af de her afsnit, som så er med til at give en større forståelse af hovedteksten og hovedbegivenheden. Det holder for en historisk prøve. Både med at finde ud af, hvilke skrifter, der kom med, og sådan processen omkring det, men sådan set også for de begivenheder, der er. Hvordan passer de ind? Hvordan kan de fit ind på en eller anden måde til den profane historie eller verdenshistorien? Og det synes jeg, de gør. Og derfor har det egentlig været en bekræftelse for mig selv at dykke lidt ned i de historiske stof. Mm. Okay.